Her står jeg som professor frisøren inden for grimme frisyrer og hans offer, eller jeg mener aftestningsperson. Hvad har du skal lige blive her for interview, ikke? Kom her, Bjarne. Og hvad har du hvad kalder du så den frisyre? Poul Johansen. Nej, gå væk. Jeg har valgt at kalde den noget krølletop. Jeg er rigtig glad for mit hår. Krøllerne har jeg taget en ske og fik hans hår omkring. Så klippede jeg ham, så tog jeg en gryde, puttede den over, klippede ham, og så farvede jeg ham en liv. Så brugte jeg en leverpostej til at smøre omkring kanterne her. Det var pænt ulækkert. Hvorfor? Nu er jeg virkelig glad for mit hår. Hvorfor brugte du egentlig leverpostej? Og kæft, det Der er ingen grund til at sige, at man har leverpostejsfarve, hvis man ikke har en leverpostejsfarve. Det er der udtrykker. Blandt andet, det minder om en historie, hvor jeg engang udtrykker leverpostejsfarve. Ja, det er fint. det Sig mig, har du en bule i buksen? Du er altså pænt fræk, det ved du godt, ikke? Der gider jeg ikke mere. Kom til mig! Nej!